Man kan også få nogen til at synge en velkomstsang. Måske basics. Og så kunne de lave sådan noget, hvor de for eksempel synger for alle drenge og piger. Her kommer det danske Melodi Grand Prix 2004. 4-4-4. For alle drenge og piger. Velkommen til Dansk Melodi Grand Prix 2004.